starte med at fortælle os, hvad der skal ske i aften. Jamen, vi holder den her mindehøjtid og har inviteret Norges repræsentant fra ambassaden, da ambassadøren er i Norge, så hende som er fungerende ambassadør kommer, og vi vil sige nogle korte ord for omkring, hvorfor vi gør det, og så vil vi give hende ordet, hvorefter vi vil holde en stille bøn, hvor alle kan deltage på hver deres måde, simpelthen for at minde ofrene i Norge. Hvorfor gør I det? Jamen, det er vores måde at vise vores sympati og medfølelse og respekt, og også vise, at vi tager skarpt afstand for det, der er sket. Uanset hvem der måtte stå bag sådan nogle angreb, så berører det os alle. Og som en del af Skandinavien og Europa i øvrigt, så mener vi også, at vi skal stå frem og vise vores. Du har tidligere stået bag for eksempel en indsamling for ofrene efter jordskælv i Pakistan, og det er også der, du selv har dine rødder. Så, ja. Så hvordan kan det være, at du også har brug for at gøre det her i den her forbindelse, i forbindelse med nogle nordmænd, som du måske ikke har sådan direkte rødder til? Fordi at jeg mener, at det er almen medmenneskeligt, uanset hvor det foregår i verden, så er det min pligt og vores pligt at vise den sympati og medfølelse. Når der sker sådan forfærdelige ting med uskyldige mennesker, så mener jeg, at det er lige så stort mit ansvar at skulle gøre noget aktivt, som det er, hvis det er Pakistan eller det er Danmark. Vi har også en menighed i Norge, og jeg har familie i Norge, som også er dybt berørt af det, og derfor så synes jeg, at det er så tæt på, at man ikke kan undgå at reagere på det. Og alle er velkomne ude i aften. Man behøver ikke at være medlem af menigheden. Nej, alle er velkommen til at deltage, og de kan deltage uanset tro, religion, kultur og baggrund, og deltage på hver deres måde. Vi gør det simpelthen som en gestus, og det er åben for alle. Er det i virkeligheden også en del af budskabet? Det her, det handler jo ikke om religion på nogen måde, så lad os bevare, at det ikke handler om religion. Lige præcis. Lad os mødes uanset tro, religion, kulturelle synspunkter, baggrund osv. Fordi i sådan en stund, så viser netop, at vi som mennesker og mennesker imellem har et fælles ansvar. Og det er det, som vi står sammen med. Det er det fælles fundament, som vi står sammen omkring. Det er budskabet omkring kærlighed. Lige præcis for en uge siden, der sad jeg også her i studiet, og der begyndte de første meldinger at komme om, hvad der var sket, og omfanget stod jo slet ikke klart for os endnu på det tidspunkt, men der begyndte også at komme nogle automatreaktioner om, at det måtte være islamistiske terrorister, der stod bag, for hvem ellers, ja, lød det i første omgang. Ja, hvad tænker du om den form for automatreaktion, når der sker sådan noget her? Altså, det er selvfølgelig rigtig uheldigt, men det er jo en konsekvens af, at desværre det, som der også foregår i verden, og som vi jo bliver bombarderet med til dagligt i øvrigt. Så det er den første reaktion, men det her viser jo netop, at de her tendenser ikke kun er inden for islamister, men også den anden fløj, som vi måske negligerer i hele den her debat. Så højrefløjen viser det sig så, at de er mere og mere aktive inden for de her aktioner her i Norge. Men også i Danmark har vi kunne se så sent som i går, at man har interviewet Danish Defence League, som i øvrigt også havde deres første aktion mod vores moské i Nakskov sidste måned. At de også er mere og mere aktive, og på deres hjemmesider, der profilerer det, de lægger et skjul på det, de lægger det ud og viser, at de er nede og træne i at håndtere våben osv. Så jeg mener, at det er et udtryk for, at den her ekstremisme godt kan finde sted på begge sider af fløjene, og det skal vi være opmærksom på. Så når vi hører både den svenske statsminister og også lederen af AUF, som vi så klip med lige før, sige, at vi skal på en eller anden façon komme styrket ud af det her. Det skal være et vendepunkt, som vi skal komme styrket videre fra. Tror du så på, at det kan lade sig gøre? Ja, jeg er helt enig. Jeg mener bestemt, den eneste måde, vi kan komme ud af det her på, ved at ligesom stå sammen og vise. Og Stoltenberg sagde også meget rigtigt, som vi er enige i, at det er kun med kærlighed, at vi kan overvinde det her. Ved at vise, at vi står sammen, og vi har nogle fælles værdier, vi er mennesker imellem. Og den respekt, kærlighed og omsorg, det er den eneste måde, vi kan overvinde den her form for ekstremisme på. Kasif Ahmad, du skal have tusind tak, og så lad mig lige sige, at det er altså i Nusrat Jahan-moskeen i Hvidovre i aften, og det er klokken 19, og alle er velkomne.